seneste par år har folk jo stiftet bekendtskab med de super fede begreber som Zoom og Teams og Skype. Og der tænkte vi... Nej. Hvorfor lige det her program? Vi skal til det. Nej, vi er fjernsynet, Mark. Oh no. Jeg kan godt lide at kigge på mig selv. Se, hvor godt vi filmer. Hvad skal vi så lave i dag? Skal jeg Skype med nogen? Mark, skal jeg åbne? Det må du godt. Okay. Find ud af, hvem personen i videoopkaldet er. Det var mig, Mark. Og du er heller ikke igennem endnu. Nå, nej. Uden at personen finder ud af, hvem du er. Er det en, man kender? Eller skal jeg bare gætte på, at det kunne være Erling fra... Stop. Mekaniker og Erling. Ja. Du må ikke ændre på skærmen eller kameraet. Opkaldet begynder om 10 minutter og varer 10 minutter. Hurtigst gættet identitet på personen i videoopkaldet vinder. Hvis personen gætter, hvilken stormesterdeltager du er, er du diskvalificeret. Nå. Tiden starter nu. Jeg skal have en eller anden form for maske på, tror jeg. Nej! Der er jo til flere år. Jeg skal også have lavet min stemme om på en eller anden måde. Hvem er det? Prøv at fortælle lidt om dig selv. Det kunne da godt blive. Ja. Og hvem er mod den mystiske fremmede i den anden ende af videoopkaldet? Det er den opgave, der skal løses hurtigst muligt, uden at man selv bliver genkendt. Og det skulle vi måske lige forklare lidt om hyggeligere. Ja, altså det er sådan, at personen, som kommer til at titte frem på skærmen, har jo fået udleveret billeder og navne på jer alle sammen. Og det er derfor ekstremt vigtigt ikke at komme til at afsløre et eller andet, der giver jeres identitet væk. Det vil for eksempel være fuldstændig håbløst at sige sit navn højt. Ja, det vil være lort. jamen, det vil jo være fjollet, at ja, sige, man... For eksempel hedder Eva, eller... Ja. Hvad var nu, der står? Jamen, de skal bare ikke kunne gætte min identitet. Ja, nu kan man ikke gætte det mig. Nu kunne det være hvem som helst. Ja, og du har forstået, hvad du skal. Så håber jeg da. Skal du se her? Hej. Hej, hej. Hvad er dit arbejde? Jeg arbejder med at underholde og roe mennesker. Nu? Det forstår jeg jo ikke, Mark. Kan du snakke dansk? Nej, tyvärr, jeg kan ikke snakke dansk. Hvorfor er det, jeg sidder på Google Oversæt? Det ved jeg ikke. Hvem er du? Hvad hedder du? Jeg hedder David. Hvad hedder du? Jeg hedder Eva. Det. Nej. Du er høflig, men nej, hvor er det et skidt tidspunkt at være høflig på. Men nu er jeg til Evas forsvar, så det er også en nederdrægtig fælde, han ligger på. Det er kringlet fælde. Vi ved indtil videre om den mystiske fremmede, at det er en person, der hedder David, og så ved vi, at David lige har snakket med en, der hedder Eva. Det er vi også på det rene. Men vi kom ikke frem til en fyldestgørende identifikation af personen i den anden interview. Desværre. Så er der måske andre deltagere, som kommer lidt tættere på et svar, jeg er tilfreds med. Jamen, David snakkede jo først med Eva, men snakkede også med snushanen Martin. Mark, jeg skal have fundet en mask. Ja. Velkommen til at få det til en mask. Hvor varmt er der derinde? Der er rigtig vildt varmt. Hvor er du fra? Det kan man ikke, det kan man det. Hej. Hallo, kan du høre mig? Hallo, ja. Jeg hører dig. Er du fra Stockholm? Jeg er fra Stockholm. Jeg er fra Stockholm. Heter du Håkon? Jeg heter dessverre ikke Håkon. Men, hvad heter du så? Mitt navn er David. David fra Stockholm. I din hverdag, du jobber som... Ja,
Jag jobbar med att roa och ja, få folk att skratta. Kan du förklara lite om skratta? Ja, man ska. Ja. Och du har en fantastisk kone som heter ja. Som heter Lisbeth. Nej. Nej. Och det är barnen dina. Det är så bra. Det är så bra med dem. Ja. Du spelar golf. Spelar inte golf. Nej. Jo, du älskar tennis. Nej. Svämning, jag lider dig. Tusen tack för hjälpen, David, från Stockholm. Og tiden er gået. Det gik det pissegodt, synes jeg. Man ved, hvem han var? Ja, det er David fra Stockholm. Skønt gift. Tre børn. Jättebra. Jättebra. Allihop. Jeg kommer til at høre lidt for meget om ham, på en eller anden måde. Altså, vi finder i hvert fald ud af, at det er David fra Stockholm, men han er skønt gift med ikke Lisbeth, og han har tre børn. Du kommer ret vidt omkring. Vi finder også ud af, at han er gammel badmintonspiller. Han arbejder ikke på casino. Okay. Ved vi det? Ja. Okay. Børnene, de bøvler lidt med matematik i skolen. Og han kan svømme en forholdsvis hurtig 100 meter. Alt sammen informationer, der er. Lad mig lige se. Nå, jeg er fuldstændig ubrugelig. Ja. Jamen, altså, det er nogle gange, altså, man kender jo godt det der med, at ens lille dumme hjerne, den bare slår fra. Og det var lidt det, der skete der, tror jeg. Jeg vil give dig det her, Martin. Vi ved lidt mere om David. Vi har stadig ikke fået opklaret hans identitet, så det lykkedes der altså igen for tidsramme på 10 minutter, desværre. Og men tæt på. Nej, jeg vil sige, at jeg tror, vi kan stramme nettet mere. Lad os op til Simon Juhl. Nej. Jeg skulle til at rose dig og sige noget med, du en form for stemmernes kabeljon, men lad os se, hvordan det går. Det er bare de lorte pisseskæve øjne. De afslører. Ja, fordi det er jo ikke Eva Jen, vel? Hun har også nogle smukke, fortryllende Mulan-øjne. Men jeg kan godt lide hatten. Hatten er god. Undskyld, Lasse. Jeg har dræbt 9 mennesker. Det mener ikke så meget med husbanden. Nej, det gør det ikke. Hvor klar føler du dig? Skal jeg komme med tv-svar? Ja, tak. Ved du hvad, Mark? I Stormester, der føler man sig aldrig sikker på noget. Det er det, der gør det så spændende at være med. Hallo, ja. Hej. Hej. Du har pænt hår. Flot. Ni har snyggt hår. Du skal tak. Gør ni musik? Nej. Har ni en pris? Jeg har vunnit priser, det har du gjort. Ja. For vad? För bästa underhållningsprogram. Vilken slags underhållningsprogram? Det är ett underhållningsprogram, ett tävlingsprogram kan man säga. Finns det en dansk utgåva av programmet? Det stämmer, ja. Och du med Steffensen? Hej. Nej. Ej, det var ikke Mads Steffensen. Et svensk tv-program, som også er i Danmark, som handler om forskellige konkurrencer. Jamen, han er Lasse Remmer jo. Han er svenske Lasse Remmer? Svenske stormester. Det er mit bud. Yes, det er noteret. Ja. Du lægger en spørgelinje for dagen, der virkelig giver afkast. Det viser sig, at David ikke bare arbejder med underholdning og får folk til at grine. Han har som mænd også vundet priser for bedste underholdningsprogram. Et program, der findes en dansk version af. Mm-hmm. Og efter gættet Mads Steffensen runder du den af til. Han må være stormester i den svenske udgave af programmet Stormester. Men det var fordi, der kom det der med tablingen, altså konkurrencen. Ja. Så ja, tænkte jeg. Der var noget sådan noget. Sådan lidt, du ved, den der lidt selvsmagende overvågenhed over egen intelligens i hans udtryk. som man kan. Som hos de ægte vinder er super, super betalende.
Den synes jeg lige, vi skal skrive os bag øret, den karakteristik, fordi jeg kan fortælle dig, at der er en svensk udgave af Stormester. Programmet hedder Bedst i test, og i Sverige er man jo ret progressiv, så stormesteren i det svenske program Bedst i test er en kvinde, der hedder Babben Larsson, så det er desværre ikke rigtigt. David er ikke den svenske Lasse Remmer, men lad os lige huske på det der med den selvsmagende arrogance. Det vil jeg gerne vende tilbage til på et tidspunkt. Vi ved jo nemlig ikke nu, hvem det er. Vi kan. Gud, nej. Nej, det gør vi nemlig ikke. Mig og Sebastian ved det godt. Nå, I ved det godt. Ja. Det ved jeg da ikke, om I ved, men jeg ved, at Mark ved, hvem vi skal kigge på nu. Åh, vist. Vi får at sætte vores skarpeste detektiver på sagen. Julie og Sebastian. Tak så mycket. Hvis jeg nu er så helt ærligt, så kunne du bare sætte dig i den her stol, så kunne jeg sætte mig hernede, og så kan jeg bare sidde og stikke dig. Okay, jeg sidder her. Vi er igennem nu. Vi er igennem. Hallå? Hvad hedder du? Jeg hedder David. Hej David. Hvad spørger mig, hvor laver du? Hvad jobber ni med? Jeg jobber med at gøre mennesker glade. Jobber du med TV? Det händer. Jag spelar med en komiker. Är du komiker? Det skulle jag säga att jag är. Ja. Vad är det senaste du har med i? TV-programmet heter Bäst i test. Finns det samma program i dansk TV? Ja. Spör man någon relation till det här program som man är med? Har ni en form för relation till programmet Stormäster? Vi har en relation, ja. Han har en relation til det her program. Kan I beskrive denne relation? Bedst i test er jo veldig likt Stormester. Er du den svenske Lasse Rimmer? Nej. Åh, fan, det var et jättebra nysse. Er han assistent, eller er han den, der bestemmer? Han er slæven ligesom dig. Eller hvad? Eller man er slæven ligesom dig. Bestemmer ni? Eller er ni en form for slav, ligesom jeg? Jeg tyvärr så får jeg ikke bestemme, utan jeg er lidt mere som du. Ja, han er mere som mig. Er du den danske pendant til Mark Lefebvre? Ja. Mycket bra, David. Tusind tak. Så siger jeg til ham, at de kan gå på en ny assistent i Danmark. Det er jo ikke et spørgsmål. Nej, men vi har fundet ud af, men altså, nu er vi bare small talk. Det er da et frygteligt bud på et small talk. Det er ikke. Sig det, Mark! Nej! Sig det! Kunne ni have interesse i at være med i den danske udgave, så frem der skulle komme en ledig plads? Ja, det er det nok. Nej, David. Nej, det er... Nej, så gør man ikke. Nej, det har han sgu ikke lyst til. Det er dig, Mark Lefebvre. Det er mig, bare på svensk. Ja. Fandt du ud af, hvem det var? Ja, jeg har da fundet ud af, hvem det er. Hvem er det så? Det er jo dig i Sverige. Okay. Jeg er nødt til at kigge på dig, Julie, og sige, at du har tidligere på den her sæson castet Mark til en rolle. Jeg var lige ved at kaste en film. Du har også prøvet at få ham placeret i min stol og mit arbejde. Og nu prøver du at give Marks arbejde til David. Hvad er det for en besættelse, du har med hele tiden at flytte folk ind og ud af deres stilling? Jeg kan godt lide, at der er lidt flow i det. Ja, det kan du godt lide. Man får skiftet lidt ud indimellem. Man rotation. Kan jo nogle gange blive lidt træt af at se på den samme plads. Du er jobcenteret for helvede af, hvad du er. Du er jo en headhunter, ingen har lyst til at møde. Nej, det var faktisk bare, fordi vi lavede tv, fordi jeg elsker Mark. Ja. Det gør jeg også. Det vil jeg gerne sige højt. Det gør jeg. Der er bare det ved det selvfølgelig. En af reglerne i den her opgave var, at man skal gætte den fremmedes identitet, uden at ens egen identitet bliver gættet. Så før vi altså kan afgøre, hvordan vi fordeler pointene nu, så skal vi lige finde ud af, om der er nogen, der bliver diskvalificeret, fordi de kom til at vise deres hånd og afsløre deres identitet over for David fra Sverige. Åh, nej. Det er ikke en spænding, der er. Korrekt. David, hvilken en af deltagerne tror du, at det var? Jeg tror, at det var Sebastian. Jeg tykte, at når hans små pulsefingrar höll upp det lilla hålet, at jeg kunne se hans glasögon. Glas.
Du kan se nogle briller. Brillerne. Det er noteret. Det er ikke til at forstå, hvad Jøsdagen siger, mand. Hvad Jøsdagen siger. Han får afsløret og fornærmet dig på en gang. Ja, det vil jeg nok sige. Det er overhovedet ikke i orden, det der. Jeg var så godt gemt. Man kunne slet ikke se. Det er de forbandede, afslørende, muskuløse fingre, jeg har. Yeah. Sebastian, du afslørede identiteten på David, men desværre afslørede David også din identitet. Og det betyder, at du får lige så mange point som kvinden, der sagde sit eget navn. Det er faktisk utroligt. Der er altså kun én deltager tilbage, der har skyggen af chance for at høste point for den her opgave, og det er Julie Rydbæk. Lykkedes det David at afsløre hendes identitet? Mark? Hvad tror du? Altså, jeg snakkede jo sådan her under bordet, så... Det kunne godt have... Det kunne godt være, at han tænkte, det var Simon. Jeg ved det ikke. Jamen, vi får at se. David, hvem tror ni, at deltageren var? Jeg tror, det var Simon. Simon. Det er Perfekt. Du har opfyldt kriterierne som den eneste af fem deltagere. Det betyder, at der er 5 point til dig, 0 point til alle andre.